Den her uges boligdebatter, den er intet mindre end fuldstændig fantastisk. Og det er også derfor, jeg står under et glasgulv, fordi den her bolig, den rummer så mange fine og meget spændende løsninger. Og dem skal Peter vise mig nogle flere af lige om lidt. Programmet er lavet i samarbejde med Nybolig Odense, Palle Jensen. Peter. Wow, wow, wow. Det er det, det eneste, jeg kan sige, når jeg kommer herind. Det var en fuldstændig vanvittig bolig. Jamen, og det, nu har jeg været maler siden 1993, så jeg har solgt en del tusind huse gennem tiden. Men jeg har aldrig nogensinde oplevet en så kompromisløs ejendom, som den, vi skal se nu. Peter, nu sidder vi i sådan hjertet af den her meget spændende ejendom. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad er det egentlig for et hus, det her? Jamen, det er jo en gammel industribygning, som er sat nænsomt i stand af de her nuværende ejere. De har kælet for enhver detalje. Der er finesser detaljer, som vi sjældent ser. Håndlavet køkken, New Yorker-stil bag mig. Og så er der en udsigt, som er helt fantastisk. Jeg er jo meget spændt på at se, hvad der gemmer sig heroppe på anden salen. Hvad kan du sige om det? Jamen, først synes jeg lige, du skal prøve at bemærke den her fantastisk flot trappe. Den svæver nærmest i rummet. Der kommer masser af lys ind fra ovenlysvinduerne. Det, som vi har oppe på anden salen, er en klassisk børneafdeling med to værelser og lækkert badeværelse. Og så er der den her helt fantastiske forældreafdeling med en masse detaljer. Prøv at komme med. Ja. Den her udsigt her, altså den er jo den er helt sådan bjergtagende. Man kan jo ikke rigtig komme væk fra den igen. Jamen, det er jo det, der møder dig, når man vågner her på Sønder Boulevard. Det er jo et helt glansbillede, der kommer lige ind i hovedet på en, når man slår øjnene op. Og prøv at lægge mærke tilbage ved mig her. Der er jo helt vildt mange glasdøre og noget lysindfald, der kommer igennem. Det er sjældent set. Peter, det er jo så endnu et luksusrum, vi træder ind i badeværelset her. Jamen, prøv at bemærke detaljerne. Fritstående badekar, lækker håndvask, store gulvklimmer, selvfølgelig med gulvvarme. Og bag os her er der en kæmpe stor brusnisse. Peter, nu er vi kommet ud på den her omkring 50 kvadratmeter store terrasse, direkte fra første salen af. Fantastisk udsigt. Det er jo helt utroligt. Jamen, det er jo den her naturlige ekstra stue, der faktisk er kommet på. Ikke? Forestil dig sådan en rigtig god sommeraften. Sidde her med venner og bare sidde og hygge sig. Nyde den her helt fantastiske udsigt ude af Odense. Og man er totalt ugeneret i forhold til naboer. Peter, den her uges bolig, der batter. Hvorfor gør den det? Jamen, boligen batter jo ganske enkelt, fordi vi har de her cirka 400 kvadratmeter fantastisk flot istandsat bolig. Der er jo nogle detaljer, finesser, som man aldrig har set før i Odense. Det minder lidt om en storbys villa, men alligevel så er vi midt i det hele. Derfor er det en bolig, der batter. 400 kvadratmeter totalt istandsat bolig i Odense C. Unik beliggenhed med udsigt over Odense Å. 3 etager og 50 kvadratmeter terrasse, og materialevalg helt i top. Ja, hvad skal den her fuldstændig gennemrenoverede bolig på 400 kvadratmeter mon koste? Du kan skrive dit bud på en pris ind, og det kan du gøre i den her formular, der er nede under mig. Er du heldig at gætte rigtigt, ja, så er du med i konkurrencen om en eksklusiv præmie. Du kan læse meget mere om konkurrencen her på fyns.dk. Programmet er lavet i samarbejde med Nybolig Odense, Palle Jensen.